anlæg. Hallo? Skru ned! Hallo? Hallo? Du må ikke skrue ned for den pas. Klokken er altså snart 4:30. De har spillet i 5 dage nu. De unge nu til dags. Så kom der endelig ro på gemyserne derovre, var. Ej, ikke igen. Nu må det fandme stoppe. Jeg kan ikke holde til at høre mere bas. Jørgen, vågn op igen. De spiller bas igen. Ja. Jeg kan ikke mere. Jeg ringer til politiet. Ej, er det politiet? Jeg vil gerne anmelde en basspænding. Ja, goddag, det er politiet.